Stop, vent med at klikke væk, for i den her video får du content. Mere content. Og ekstra meget content. Så se med helt til enden, for vi lover, at du ikke vil fortryde det. Basilea folkens, og velkommen til, hvad kan man få for 1000 kroner i Hanoi. Vi er i Vietnam, som I nok ved, og i dag der skal vi se, hvor meget vi kan få for 1000 kroner på en dag her i Vietnam. Nu skal vi ned og have noget kaffe og noget morgenmad, nede på en lækker kaffebar, der ligger lige hernede. Det er faktisk helt deroppe, vi bor på 26. etage. Altså to kaffe og to sandwiches på omkring 30 kroner, så det er stadig ret billigt. Okay, vi viser lige hurtigt hele lejligheden, inden at vi så bagefter går ud og kigger på nogle af de andre ting, vi har i bygningen. Jamen, det her er vores køkken. Det er faktisk et lækkert køkken, det er moderne. Herude er vores toilet. Det er super lækkert. Ligesom hvis der var et hotel, så får vi faktisk også tandbørste og sådan noget. Normalt, hvis der vi spiser noget eller andet, så Trailer Park Boys. Soveværelse her, som bare sådan lidt i forlængelse af alt andet. Så har vi selvfølgelig vores altan. Det var 26. etage, så hvis vi kigger ned, så er der langt ned. Ja, den her lejlighed, den har vi lejet for 1 million dong per nat. Det svarer til 330 kroner per nat. Så, men nu tager vi en tur i poolen, og jeg vil sige, det er også en luksuslejlighed, så det er helt sikkert fint. Okay folkens, det er tid til at komme ud i byen og lave noget, og vi har rigtig mange ting, vi skal nå faktisk. Vi skal ind og have noget frokost i byen. Efter det skal vi prøve at se, om vi kan få sådan en kaffe med nogle togskinner, hvor man kan sidde lige ved siden af togene, mens du kører forbi en. Når vi er færdige med det, så har vi tænkt os at tage på en kattecafé, hvis der er, vi kan komme der, altså hvis vi kan nå det. Og så efter kattecaféen, så tager vi på sådan en streetfoodtur, hvor vi spiser aftensmad. Jeg håber, vi kan nå det hele, og jeg håber, vi har råd til det hele. Det tror jeg, vi har, fordi alting er rimelig billigt her i Vietnam. Okay, lad os finde noget at spise. Det er kaos her i Hanoi. Skal jeg sige noget? Ja. Vi er sendt et sted nu, og de har bare til 12.000 i hvert fald, så det tænker jeg lige, vi starter med at få to af dem. 12.000, det er cirka 4 kroner. Det er sådan lidt småslightet, så jeg ved ikke lige, hvor godt de sådan har deres hygiejne og sådan noget, men jeg gad godt at spise kød her. Så for en bajer over det her. Det er 67, så det er over 20 kroner. Kalle. Det kommer ikke af. Jamen nu er kommet mere mad. Vi troede egentlig, at han havde glemt det, men... Okay, vi har lige betalt, fordi vi har faktisk fundet ud af, at toget det kører kun på nogle bestemte tider, der hvor vi skal hen og sidde og få en kop kaffe eller en sodavand eller noget andet. Det blev 283.000, så det er omkring 70 kroner. I kan se det her på skærmen, hvor meget det egentlig er. Okay, vi fik ikke lige vlogget, men vi blev lige kørt ned af en på en scooter til togskinnerne, så her er vi nu. Altså ja, vi er ikke blevet kørt ned af en. Vil du køre ned af en til togskinnerne? Det er så, at vi bliver kørt ned. Der er en, der har kørt os ned til togskinnerne. Der kører os ned til togskinnerne. Det kostede 100.000, så lidt dyrt, men det er også lidt turistagtigt det her. Ja. Jeg tror kun, der er et kvarter til eller sådan noget nu. Og vi følger bare med den her søde vietnamesiske dame. Det er nede, hvor vi skal sidde.
var nøjeren. Det var så det for toget. Nu skal lige passe på, at jeg ikke falder her, fordi det går ud på skinnet. Kostede 80.000 for vores drikkevarer der, hvilket er... lige under 30 kroner. Ja, det er lige under 30 kroner. Så det er okay. Okay. Ja, come on. Thank you. Det var et meget fint sted. Det var søde katte. De lavede ikke særlig meget. De var rimelig trætte alle sammen, tror jeg. Det var også ret dyrt. Hvad var det, det kostede? 300.000, tror jeg, for os begge to. Så... Men så fik vi også en drink med. Bare til 100 kroner i alt, så 50 kroner hver. Vi har taget på den her foodtour, som er det næste, vi skal. Så gå lige ned og tryk subscribe. Måske også like videoen. Det vil gøre os en kæmpe tjeneste. Tusind tak for det. Lad os komme videre til en foodtour. Okay, vi er kommet ud på turen nu. Okay, det første vi skal smage, det er et eller andet med noget rispapir. Vi ved ikke helt, hvad det er, men vi ses bare, når vi er på restauranten. Ja. Hvad er everything inside rice paper? Ja. Okay. Det er godt. Den her lemon is. Videre til næste. Okay, vi er kommet ud på gaden igen, og der er ret godt gang inden herude, fordi det er fredag nok, så... Der er trafikprop. Der er mange mennesker. Det er godt. Det er godt. Det er svært at forklare. Jeg har også mærket, at der er papaya i min smager. Thank you. Det er godt. Jeg har fået noget is, lavet af nogle specielle ris. Så jeg tror, det står klistret eller... Hvad så? Hvad? Det er koldt. I think you should try ice cream and sticky at the same time. Okay, det var sidste stop på turen, det her vi lige sagt farvel til vores guide, som var virkelig, virkelig flink og virkelig god til at vise os rundt. 35 kroner eller sådan noget for det, og det har varet i over 3 timer nu. 3 timer, 3 restauranter. Ja. Tag på en foodtour, hvis I kommer til Hanoi. Lad os gå ud og få nogle bajer. Ah.
Nogle af de steder, vi var til sidst, var ret dyre, så det er nok omkring de 1000. Måske er den da lidt mere. Klokken den er over 12, så challengen tæller ikke mere. Ja, det er rigtigt. Tusind tak, fordi I så med. Husk at like og subscribe. Vi ses i den næste.